Martin Lidegaard, statsrevisorerne, de udtaler nu kritik af dig. Hvad siger du til den kritik, der er kommet fra dem? Jeg er ikke stolt over den her sag. Jeg beklagede den dengang. Jeg beklager den gerne igen. Selvfølgelig skal Folketinget have fyldestgørende oplysninger. Det eneste, jeg har brug for at sige, det er, at jeg har ikke på nogen måde gjort det her med vilje eller med hensigt. Jeg har heller ikke løjet over for Folketinget. Der var nogle oplysninger, jeg fik, som jeg ikke vurderede relevante dengang. Det var det, og det er givet af. De siger i dag i deres kritik, at du ikke har givet fyldestgørende oplysninger til Folketinget. Hvilke konsekvenser drager du selv af det? Det er jo menneskeligt at fejle, men til gengæld har man som forpligtelse at lære sin fejl. Og jeg er glad for, at Rigsrevisionen også konkluderer, at der blev ryddet op i ministeriet, og at der også er ryddet op på solcellerområdet, og at det her hverken har gjort solcelleregningen større eller mindre. Statsrevisorerne skabte også tvivl om, hvorvidt du havde tilbageholdt nogle af de her oplysninger bevidst. Kan du klargøre det for os? Ja, altså det ved jeg ikke helt, hvor statsrevisorerne har fra. Altså jeg har ikke haft nogen som helst interesse i at forholde Folketinget de her oplysninger, så meget desto mere som at lovgivningen var trådt i kraft, og derfor vil det ikke have nogen som helst betydning. Men det er ikke nogen undskyldning. Jeg beklager stadigvæk, at jeg ikke gav dem videre, men at jeg skulle have haft hensigt til det, det kan jeg i hvert fald afvise. Der er en diskussion om, at det her det også har medført en mere udgift. Hvordan har du det personligt med at have påført skatteyderne ekstra omkostninger, fordi I har fejlet i ministeriet? Det fremgår jo heldigvis også af Rigsrevisionens beretning, at det her ikke har haft betydning for selve finansieringen, altså omkostningerne af solcelleanlæg, fordi at vi havde fået lukket hullet og havde fået sat lovgivningen i kraft. Så det, at det skulle have kostet et milliardbeløb, det kan jeg i hvert fald ikke bekræfte. SF siger nu, at de vil overveje din stilling som minister. Fortryder du, at din ministerkollega i dag er ude og sige, at SF og Enhedslistens dagpengekampagne er ren løgn? Ved du hvad, politik er politik, og jeg har fuld tillid til, at SF kan skille tingene ad og vurdere den her sag på de præmisser, som den er lagt frem. Jeg tror og håber, at de bider mærke i, at jeg ikke har haft til hensigt på nogen måde at vildlede Folketinget eller lyve, og heller ikke har gjort det. Det, at jeg ikke har passeret alle informationer så hurtigt, som jeg kunne, er selvfølgelig forkert, og det er jeg ked af, men det er ikke en bevidst vildledning af Folketinget. Du fik en næse efter samrådet, nu får du kritik af statsrevisorerne. Hvor er din troværdighed henne? Jeg fik en næse dengang. I dag får jeg kritik, og det er den samme sag, jeg beklagede dengang, og jeg beklager i dag. Det er menneskeligt at fejle. Det er næsten umuligt at træffe så mange beslutninger hver dag, som jeg gør som minister, uden at lave fejl. Det gør dem ikke bedre. Det gør mig ikke mindre ked af, at jeg har begået dem. Det beklager jeg selvfølgelig.